Kan du godt lide Für Elise eller Måneskinssonaten, eller måske Pastoralesymfonien, så er du i risikogruppen for at være undertrykkende, fascist, muligvis racist. Det er der, vi er nået til i identitetsdebatten, ifølge nogle amerikanske musikkritikere, som nu mener, at Beethovens musik er undertrykkende, fordi man ikke klapper imellem satserne. Man ved snart ikke, om man skal græde eller grine. Beethoven var den komponist, der frisatte musikken for de gamle former, som man havde brugt i barokken og wienerklassikken. Beethoven var den, der tog musikken ind i romantikken og gjorde den følelsesnær og tilgængelig for rigtig mange mennesker. Tænk bare på de stykker musik, jeg nævnte før. Jeg synes efterhånden, det er på tide, vi siger fra over for de vanvids mennesker, der prøver at tale splittelse ind selv der, hvor vi har allermest til fælles.